Jo, men det vil være, om man vil... Jamen, vinderen over 2012 er vi i 11. Næste. Lars, Anders, tillykke med det. Rost, usportslig opførsel. Man giver ikke omgang og sådan noget. Jo. Det var man da. Du fik en... Men nu skal jeg lige høre, nu spørger jeg også om udforstående. Tager du udfordringen op til næste år, tidligere verdensmester? Jeg kan godt lige vide, eller når du bare være? Ja, det har vi sagt om. Det er en smørbegivenhed. Den bliver i smør. Den er kommet. Nå, men bare, det vil sige, du har planer over at vende den tilbage næste år? Ja, det er da klart. Det er fint. Det kan der da ikke være nogen tvivl. Kan vi få se, at du lige også overrækker ham trøjen? Og vi skal have den på, vi skal da have den på. Og så skal der kindkys og alt det der. Spurgte tidligere, hvor man kører i. Kan ikke få den i nakken? VM-striber? Ja, den er... Sådan, det er, men vi tager. Hold op. Og så lige giver Flemming. Kindkys. Det gør man, når man er på skammen jo. Det er så Kims oldemor, der har... Og nu er det sådan, selvfølgelig reglerne... Hvor stiller man den nede i kælderen bare? Ifølge reglerne er det jo sådan, at det er jo nummer 1, som nu i år blev Lars, der arrangerer til næste år. Det har han jo prøvet, og så er det sådan. Nu har jeg prøvet det, og Flemming har prøvet det, og det har været en fornøjelse. Hvorfor var du med til at arrangere? Fordi jeg blev sidst. Nå ja. Og der er også en, der blev sidst i år. Og det skal man ikke tage som en nederlag. Det skal man tage som et cadeau, fordi det har sgu været meget sjovt. Nu til du stille. Jamen, det var skægt, at begge så har været sygdomsramte. Men jeg er undskyld. Hvor ved du fra, at det er Skræber? Det ved jeg ikke. Nå, og det er Skræber, som i næste år skal arrangere sammen med Lars. Og så er det. Men der kan vi allerede nu... Kan man ikke lige få makkerparet op, så man kan få taget det? Kan vi ikke sige det? Kan I løfte sløret lidt på det? De skal være nødt til at vende til siden. Det bliver stort. Hvad er det, spare op? Ja. Det bliver dyrt, ja. Og gå til fremmedsprog. Jamen, I kommer bare. Og vi tager udfordringen op. Ja. Kan vi... Nej, asiatisk? Svensk? Vi skal hen over Bornholmsk. Rykket hen, når man snakker. Nej, vi tager tæt på det. Det kan islandsk jo også. Det kunne være Bornholmsk. Det kan man jo lige så godt. Eller i jysk, hvor man kan da få ja. Det kan jeg ikke ud af. Det er sådan all around. Du drak ikke, Bo. Jo. Du kan ikke pille lov af, så det er Det var fandme ærgerligt, den der flaske champagne, vi havde købt, den der sprang ud i fryseren, hvis jeg havde chokolade dernede. Jo, fanden så. Nå, der er noget, vi var der lige noget til topper til jer. Men hvis du vil drikke af det, så er det fint nok, men så er det nok kun dig, der gider det. Jeg blev spurgt, hvis om du må køre nu i er der så sendt til overskud hjemme, så det er nok ret, at jeg kommer søndag aften og sover. Det er tænkt. For jeg bliver ikke lukket ind. Det kunne godt være, det var slut.